Det værste i 2016, ja, det var desværre flere ting. Det værste er, når Moderniseringsstyrelsen taler om god arbejdsgiveradfærd, og vores medlemmer rigtig mange steder oplever lige det stik modsatte i deres hverdag. Det var også rigtig træls at møde flere og flere af vores tillidsrepræsentanter, som oplever, at deres gode samarbejde med den lokale ledelse bliver udsat for topstyring. Og det var helt ude i hampen, da vi oplevede, at Moderniseringsstyrelsen forsøgte at give alle statens HK'er pligt til at flytte rundt i landet efter arbejdsgiverens for godt befindende. Og det var og er jo stadigvæk helt forkert, at vi fortsat i staten skal betale et omprioriteringsbidrag på 2%. Det koster HK-jobs, og det betyder en forringet service og længere sagsbehandlingstider. Det bedste i 2016, ja, det var jo, at vi fik protesteret så kraftigt over det mærkelige flyttecirkulære, at vi fik Moderniseringsstyrelsen til at trække cirkulæret tilbage. Lige så godt var det, at vi i 2016 fik gennemført en karrierekampagne. Man bliver så glad af at lære ny viden og kunne noget nyt i sine jobfunktioner, sagde et af de medlemmer til mig, som jeg mødte, blandt de mange tusind, som deltog i vores karrierekampagne. Det er rigtig vigtigt, at medlemmerne har fokus på deres egen udvikling, deres egen kompetencer og karriereudvikling. Og vi mødte mange medlemmer, og vi mødte også rigtig mange ledere, som tog det her budskab til sig. Mit håb for 2017, ja, det er, at politikerne og arbejdsgiverne får øjnene op for, hvor vigtig en ressource HK'erne er. Hvor meget vi bidrager i hverdagen med det arbejde, som bliver lavet på de statslige arbejdspladser. HK'erne fortjener at blive omtalt med respekt, så må vi bede om en anden tone, tak. Og jeg vil arbejde for, at 2017 bliver det år, hvor det ægte samarbejde og dialogen igen prioriteres og får plads på de statslige arbejdspladser. Det har vi alle sammen fortjent. Og så skal 2017 rigtig gerne være det år, hvor hver enkelt medlem af HK Stat forfølger sine egne ønsker om karriere og kompetenceudvikling. Så et rigtig godt nytår til jer alle sammen.